Hej YouTube. Jeg er ked af, at det må ende sådan, men jeg bliver nødt til at stoppe. Jeg har opnået 4 subscribers. Jeg har opnået 41 visninger. Altså lige nu, imens jeg filmer. Men jeg bliver nødt til at stoppe. Det har været rigtig hyggeligt at filme noget for jer. Og jeg vil gerne give et shout-out til Smask, som der kommenterer i mine videoer. Jeg overgår ikke at lave et link eller noget som helst, så det må han selv finde ud af. Og hvis I vil se mere til mig, så kan I altid tjekke Flace ud, hvor jeg vil begynde at spille sammen med, eller vi vil, jeg kommer sammen med på hans kanal. Fordi før blev det ikke lige hjulpet mig her på året. Så jeg er simpelthen gået med der, og så har vi tænkt os, så vi kan starte noget godt op. Men hvis I vil se nogle gamle videoer af mig, så kan I altid tjekke Team X ud. Og der på Team X, der er jeg bedre kendt som Joachim, eller Holger. Og vi har også lavet en masse gode videoer. Men jeg vil simpelthen bare sige tak til jer på denne her måde. RIP Fabeldyret. Vi ses.